Gør det ikke. Det siger lidt om, hvor god jeg er, når jeg ikke bruger mundstykke, ikke? Så luk røven. Hey, hey, hey. Nej, røv. Er det ikke okay, hvis jeg står og spiller her, så... Okay, så fuck dig, ja, ja. Ja, så ja, jeg tager lige penge her. Nej, du kan ikke... Jeg skulle da lavet til festival. Til festival. Hvor mange penge tager du? Jeg er jo ikke med i festival. Jeg tager halvdelen. Nej, du kan ikke tage 14. Nej, du kan ikke tage 12. Nej, så tager jeg. Jeg tager... Ikke, du kan ikke tage... Hold nu op, og det er min. Du kan tage tabe. Det er min tabe. Du kan ikke tage 14. Du kan tage 12. Sådan. Syng, man. Syng. Du er en sanger. Hey, så kom tilbage. Du må godt være med, da. Kom nu tilbage, så spiller vi sammen. Kom nu. Det er så for alt. Vi spiller sammen. Så, vi spiller sammen. Det er fedt, da. Okay. Ja, ja. Så spiller vi sammen. Kom nu. Så ligger vi. Ja, sådan. Så spiller vi sammen. 3, 2, 1.